sammen, og velkommen til den her lille video, hvor som jeg sagde før, at jeg gad at spise det her hjerte her. Og nu er det blevet godt grillet. Så nu prøver jeg. Hvor er kniven henne? Hov. Så nu prøver vi lige at skære den over. Og se om det bliver godt modent. Ja, det er blevet okay. Godt grillet i det. Ligner sådan en lille bøf. Jeg tror, jeg prøver det her. Der er lidt kuling på en måde. Jeg vil sige tak, fordi I har set.